Øjeblikke. Vi skal nemlig til at kigge på kortfilm. Vi starter med kortfilmdokumentar. De nominerede er... Eternal Father, den danske filmskole, producer Alma Dykær Giese, instruktør Ömer Sami. Dagen jeg døde, Ryland, producer Iben Søtang, instruktør Alexander Ranami Manstedt. Once Upon a Time on Twitch, den danske filmskole, producer Anna Kold Vinge Leisner, instruktør Rikke Nørgaard. Sovjet Bus Stops, Empty Chairs, producer Peter Alsted, instruktør Christoffer Heinsved. Vild Kvinde, den danske filmskole, producer Christian Puholm, instruktør Pauline Merilgaard. Nu bliver det spændende. Lidt transfobisk at lægge sådan en mikrofon så langt nede til os høje kvinder. Roboten går til... Dagen jeg døde! Da jeg fandt ud af, at jeg skulle opereres, så prøvede jeg at tænke det som en scene i en film. Tusind tak. Tak til alle, der har stemt. Tak til min producer Iben for at fange mig og projektet i en tid, der virkelig var svær. Tak til hele crewet, der har arbejdet så hårdt. Tak til Nikolaj for at ville lege med. Og tak til mine venner, familie, for den støtte, de gav mig under min genoptræning, efter jeg var blevet opereret. Og særligt tak til dig, mor, for at tage de tunge skridt ned til operationsbordet, og for at kramme mig og sige, at det nok skulle gå. Jeg var modig, fordi du var stærk, og i aften der vil jeg fejre livet. Tak.